Scandor. Hvad er det? Det er vist et japansk ord. Sådan noget, når der er noget, der er en... Man har en exceptionel god oplevelse, en god følelse. Noget med... Det er jo sådan svært at oversætte, men... Når noget er kvalitet, og det kan være et produkt, men det kan også bare være en følelse. Det er det, jeg skal til. Det er zone. Jeg inviterede os til Stockholm til nogle dage ude... Det er jo på Villa. Ja, en ø, har jeg hørt. Så lad os se, hvad der sker. Hej, hej, hej! Do all hear what I'm saying? All of you have probably initially received an invitation for the Kando trip from me. Den där också. Den är jättefin. Why? Du har några flyktingar där. Där är en land. Fuck it. I've been to Stavanger. Oh, that's not Norway. Okay. Jeg prøvede det her, da vi landede, og forklarede, hvad Kando er. Kando. Kando. Ikke Kanda. Kando, siger de. Tror jeg, det lyder på japansk. Det handler om det der kvalitet, men prøv lige at se med her, så får I Sony's take på det. What is Kando? It is the feeling of being alive. It is the energy that empowers others. It is something that is shared around the world and brings people together. Altså, Sony vil gerne sælge nogle kameraer, og jeg er fanboy og ambassadør, så, men jeg synes det holder meget godt, og specielt det her, det er jo lækkert gear og alt det her, men det er faktisk lækre mennesker. Det fede er, at vi bare sammen alle mulige heroppe, og vi skal ud og prøve nogle vilde ting. Jeg tror, der er noget med rib boats og alt muligt crazy. God mad, I like. Men det, jeg vil bruge dagen på, det er faktisk ud og møde alle dem, jeg ikke kender, for der er super mange fra Norge og Sverige og Finland, som jeg ikke kender. Det er mit mål. That's my dog. One person filming and one. Det der med at møde nye og andre mennesker. Jeg har lige mødt Linus, og Linus er super cool. Han har faktisk studeret japansk og er master i det, og han kan læse det. Og Linus, can you explain, because we are at this Kando, and you can actually explain our just... Yeah, so it says, what it says here is Kando. Kan means emotion, and do means sort of movement. So Kando, simply put, means emotion. And is it well-known kind of... way to express like that in Japan? Yes. It's not an unusual word or concept, so. Yeah. Cool. Everyone should know. That is. Ja, det er jo ret sindssygt. Hvorfor har vi ikke vidst det? Så nu har jeg set det for tre gange. Jeg har prøvet at forklare det i lufthavn. Jeg har set filmen, men Linus, han er eksperten.